Resultatet for Lars Trier Køller og Daria. Det blev 8 fejl, en tid på 32,3 sekunder. Det står for Lars Trier Køller, riding Daria. In fourth, and the time was 32.02 seconds. In the arena, Stine Jensen riding Steinmatics Fairy Tale. I en tid på 34,01 sekunder. Det er jo altså det foreløbige bedste resultat i denne omspringning.